Et billede på væggen varmer som smil og kærlighed. Der er livsglæder i træets grønne blade. Der er forårsglæde i rummet. Duft af mors morgenkåbe og tryghed. Sengen knirker med omsorg. Et barn svøbt ved et bryst sover trygt i mors arme. Væggene er fulde af ro. Skoene er slidte af nærhed. En mystisk dyne på sengen. Gulvet er mørkt som sov, og stilheden holder mor vågen. Et tomt ansigt svækker glæde. Et tomt ansigt er dystert. Rummet samler på skumle hemmeligheder. Mørk kærlighed over barnet. Tænker på, når det jeg tænker på, når jeg ammer er også gider godt også ammer også gider godt